jeres mellembølgesender på 1062 kHz. Du lytter til DR's mellembølgesender på 1062 kHz. Om lidt sender vi vejrmelding fra DMI. Du kan altid høre den seneste vejrmelding, hvis du ringer til DMI på telefon 1853. Klokken 18 har vi meddelelser fra Søværnets operative kommando. Goddag. Her er vejrmeldingen fra Danmarks Meteorologiske Institut. Der er kulingvarsel for Skærrak, Fisker og Tyske Bugt. Oversigt. Et lavtryk 980 hektopascal over Øland bevæger sig mod nord under opfyldning, mens et andet lavtryk 970 hektopascal over Frankrig bevæger sig mod øst under opfyldning. Udsigt. Der gælder til torsdag morgen, i aften og i nat for Nord- og Nordvestjylland fortsat lidt regn, slud eller tøsne. Frisk vind til kuling fra nordøst, som aftager til let til frisk vind. I resten af landet kun enkelte byer, og stadigvis måske lidt opklaring. Her er retfærdigt. Temperatur i nat ned mellem 3 grader.